Så skal vi over til noget lidt lettere, men dog stadig vedkommende, i og med mange af os er tvunget til at være derhjemme. Jeg kan sige velkommen til underholdningsekspert. Ja, det vidste jeg faktisk ikke, man kunne være. Underholdningsekspert Moritz Hansen. Moritz. Altså, vi er enige om, at staves M-O-R. Nej, det er forkert. I-T-Z. Maurice. Nå. Maurice. Men ja, Maurice. Men ja, vi kan så godt blive enige om, du hedder Hansen, i hvert fald. Og Hansen. Du... Hvad? Hansen. Maurice Hansen. Maurice Hansen. Du er underholdningsekspert. Er det en uddannelse? Jamen, jeg er jo faktisk uddannet antropolog. Ja, okay, og det tror jeg lige for selv. Hvad er det? Det er røvkedeligt. Det er, hvad det er. Okay. Ja, og det er netop derfor, jeg er blevet så god til at underholde mig selv. Ja, ja, okay. Gennem lange studier af røvkedelige ting. Ja. Og der kan jeg så måske hjælpe danskerne i dag. Ja. Hvad har du taget med til os? Jeg har taget en masse toiletpapir med. Ja, ja. Jeg kan jo forstå, at der er rigtig mange danskere derude, der har rigtig meget af det her. Og man kan jo bruge det til så meget, hvis man skal have det sjovt. Ja, okay. Lige nu er der rigtig mange mennesker, der lægger puslespil. Ja. Puslespil, ikke? Og ja. Der kan man jo bruge det her faktisk til at lægge puslespil. Nu kan jeg lige demonstrere det for jer. Ja, ja, jeg har jo ja. Selv hygget mig rigtig meget med det her rigtig mange aften. Så smider man det op her, så kan man lige blande lidt, bare lige for, at det ikke bliver for kedeligt. Så sætter man så... Enderne, nej, prøv at vende her. Nu skal jeg lige se her. Der var, se, så sætter man enderne sammen. Bum. Så kører den ned her. Nej, prøv at vende. Nej, det er forkert. Yes, okay, fint. Ja, det tror jeg, vi har forstået.